Hej og velkommen til dagens video, som i dag handler om tankemylder. Tankemylder, ja, eller med tankemylder skal du forstå alle de tanker, som danser rundt op i dit hoved. Tanker, som kommer og går, men også tanker, som bliver op i din underbevidsthed, og som popper op en gang imellem, uden at der reelt sker ret meget andet, end at du skubber dem væk, og så kommer de tilbage. Tankemylder er det, der gør, at vi nogle gange ligger vågen den halve nat. Det kan også være, at vi ikke kan være fokuseret på det, som er vigtigt i vores liv. Og værst er, at tankemylder kan ende ud i stress, hvis vi ikke rigtig får gjort noget ved alle de tanker, der er tilbagevendende. Så et godt råd her for mig kunne være, at når du har mange tanker, eller for den sags skyld, når du har få tanker, det der kommer til dig, beslut dig for, om det er noget, du skal handle på, om det er noget, der bare skal smides væk, eller om det er noget, du skal sørge for at få ordnet senere. Så enten så handle på det, gør noget ved det, så det kommer ud af dit hoved. Smid det ud, hvis det reelt ikke er noget, du skal, men bare noget, der bliver ved med at komme tilbage til dem, så beslut dig, om det vitterligt er noget, der er brug for, der bliver gjort noget ved. Smid det ud. Og sidst, det som du ikke smider ud, og det som du ikke handler på nu og her, skriv det ned i din telefonkalender, eller en papirkalender, eller hvad du har. Skriv det ned, at om 14 dage, om en uge, om en måned, om et år, hvornår du nu synes, så gør du noget ved det. Men få det ud af dit hoved, så du kan få din skønhedssøvn, og så du kan fokusere på det, der er vigtigt, og så du ikke ender med at blive stresset. Ha' en dejlig dag. Hej.